God aften og velkommen til 20 nyhederne. I dag kl. 13.27 lukkede Storebælt, fordi et tog kørte galt ud over broen. 4 passagerer på toget døde, inklusive en kanin, der var ombord. Og flere passagerer er meget rystede. Altså dem, der ikke er sovet og ligger på hospitalet og er i koma og ja, Velkommen til vejret i dagens Danmark. Hvis nogen skulle være i tvivl, det er Danmark. Eller nej, det er faktisk Jylland, Fyn. Og jeg har fundet ud af, at den store by Fyn hedder Odense. Sjælland, der bor min fætter, grandfætter. Og København. Og så ligger lille Bornholm hernede. Rigtig ligger den ikke dernede, men der. Men vi havde ikke råd til mere papir. Så sådan blev det ikke. Okay. I nat ville det blive hård kuling fra nord og ned mod Midtjylland. Så det kan ske, at det kommer til at give frost. Så lad være med at regne med hedeslag. På Sjælland, der får I hedebølge. Så det kan godt være, at I skal sove med tæp i stedet for dyne. Grandfætter, for en sikkerheds skyld. Åbn vinduet. Okay. I over morgen. Og nej, jeg tager ikke i morgen med, for det gider jeg ikke. I over morgen, der kommer der hård kuling fra Grønland, som ligger nordvest. Så det bliver nok en ny istid. Altså, så kommer den med fuld fart heroppe fra Grønland. Grønland er ikke med på kortet, men helt deroppe fra Grønland og hen mod Danmark. Så det er bare sådan, som om, jeg er her fra Danmark. Nej, her. Nu er jeg lige grønlander, og så kommer jeg bare lige. Jeg er kuling. Og sådan er det. That was just a little bit over the top. Okay. Oh my god, I must say, that tummy is just so hot. Who had made it? Okay. Man kan se Als, som ligger herude fra Sønderborg. Gør den ikke? Nå! Er I der stadig? Jeg tror, den er ikke. Nå. Men det bliver hård kuling. og her er sporten. Vi starter i golfens verden, hvor Tiger Woods i dag har spillet en meget vigtig kamp. Hans handicap gik op, og nu sidder han i kørestol. Den meget eftertragtede fodboldspiller Ronaldo har i dag overgået Ole Henriksen. Han bruger nu mere make-up. Håndboldtøserne her i Danmark spillede i dag en kamp i Esbjerg. Brøndby vandt over Esbjerg. Surt show. Brøndby går nu videre til SAS-ligaen, hvor vi bare må krydse fingre for dem. Og det var sporten for i dag.
Ja, og som I kan se, har vi her i studiet fået besøg af Tina Kjær, som har fået foretaget en operation. Ja, det er rigtigt. Og hvad var grunden til, at de fik foretaget denne operation? Altså min far, han kom sammen med min stedmor, da jeg var 16. Og hun havde også, altså, hvis man kalder det fake, ikke? Fake bryster. Og han sagde altid, at det sådan kunne klæde mig, hvis det var. Så det er nok egentlig de grunde, så min mand, han var lidt svær at tilfredsstille. Men nu går det meget bedre. Synes du, at det var det værd? Ja, altså, man kan jo, nogen siger, at det var en spændende rejse og sådan noget. Jeg kan ikke rigtig sige, at det er en rejse, fordi at jeg var ikke vågen, vel. Jeg var i narkose. Kan du råde andre unge kvinder til at få foretaget samme slags operation? Ja, der er bare nogle små detaljer, som ikke er så heldige efter operationen. Det er selve narkosestoffet, som godt kan gøre, at man bliver svimmel og har ondt over det hele, og måske ikke i starten kan styre sin tissetrængning. Og man kan ikke rigtig, hvis du spiser noget, så kommer det op igen. Så det er ikke så heldigt. Men ellers så, det går væk efter 2 dage, det var 2 dage med mig. Så det var så de 2 dage, hvor jeg ikke kunne være med i den kommende film. Hvilken størrelse bruger du? Altså, jeg får dem specielt, fordi inde i H&M og sådan nogle Føtex og Bilka og de der chains, de der BH-forretninger og badetøj og noget, de har ikke min størrelse. Så jeg bruger faktisk en, det må være en H. H. Er det ikke sådan lidt besværligt en gang imellem? Føles det ægte? Ja, det gør det faktisk. Fordi det er ligesom gravide kvinder. De har jo mælk i brysterne. Det er nogenlunde det samme. Altså nu har jeg jo bare saltvand i stedet for. Ja. Det er faktisk meget behageligt. Jeg kan godt lide den holdning. Okay. Tak til Tina Kjær, der besøgte os her i studiet. Ja, og tusind tak til Tina Kjær, der kom på besøg her i studiet. Det var alt for nyhederne kl. 20, men vi er tilbage kl. 22, hvor vi vil lægge stor vægt på Amerikas fedmeproblem, og at NASA's sikkerhedssystem er noget pis. Tusind tak for i aften. Det bliver god fraklip. Det er Danmark. Det var grin! Så Alexander, du bliver glad. Ja, man er grønlænder. Jeg mener, at vi fik noget spejderhavnsavl. Nej, jeg fik et spejderhavn. Okay. Hvorfor du sidder for mig? Den er hard. Og her er spor. Jeg har
starter i golfens Vi starter i Vi starter i golfens Ja, og mange tak til Tina Kjær, der var på besøg. Cha-cha-hoo! Cha-cha-hoo! Cha-cha-hoo!